Velkommen til i Marken med Vækst uge 18. I en pivhamrende kold periode, hvor vi jo faktisk har fået termotøjet på igen. Og alligevel, så gror det hele jo lystigt derude. Vi skal se på en masse ting den her uge. Vi skal blandt andet se på viden, hvor septorien begynder at røre på sig. Men det er jo en tør periode, så man ikke vil lige skal klappe hesten. Vi skal se på vinterbyggen, hvor falenbladspidserne er fremme nu. Det virker tidligt, hva'? Og så skal vi se på roen, hvor falenbladet er fuldt udfoldet. Og sidst skal vi se på vinterrapsen, som står over for den vigtige sprøjtning mod knoldbærsvamp. Og masser af marker har mange forskellige udviklinger af planter, fuldt i blomst, og nogle, der kun er i knopstadie. Hvornår lægger man den der sprøjtning, når det skal være bedst? Så velkommen til og følg endelig med. Og nu skal vi lige se noget lidt sjovt fra vores forsøgsmarker i hvede. Her er vi i en hvedesort sået første uge i september, og samme sort sået første uge i oktober. Kæmpe forskel i udviklingen, men også en kæmpe forskel i angrebet af septoria. I den tidlige sået er det rigtig tydeligt at finde septoriaangrebet nu. Langt tydeligere og kraftigere end i den sene sået. Men værtypen lige nu er jo til den noget tørre side langt de fleste steder i landet, og vi er ikke begyndt at tælle nedbørsdage endnu i ret mange af sorterne. Det du skal gøre nu, det er, at I skal tjekke, hvilken type hvede I har, om det er en lidt modtagelig eller en noget modtagelig for septoria. De allerfleste hvedemarker vil jeg mene sagtens kan køre i hvert fald 1-2 uger endnu uden specifik bekæmpelse af septoria. I vinterbyggen kan det næsten undre i det her kolde vejr, at vinterbyggen gror så godt som den gør. Her har vi faktisk allerede fanbladet på vej frem. Men ved nærmere eftertanke, så skrider vinterbyggen næsten altid omkring den 20. maj, uanset hvordan sæsonen ellers er. Vi skal holde øje med bygrust, og vi skal selvfølgelig tænke over skoldplet, hvis vejret skifter. Især i sorten Valerie er bygrusten et problem. Så kig efter lige nu. Der ligger så en sprøjtning, en behandling i de fleste marker her midt sidst i maj, når stakspidserne ses i afgrøden. Ruen er jo virkelig noget af det, der kan gro, selvom det er rigtig koldt. Vi har faktisk fanbladene fremme nu, og der er ikke de store problemer. Her er brækket lidt op, så man kan se, at akset er faktisk lige under bladskeden. Så det er selvfølgelig tid at få den sidste gødning ud. Ellers vil jeg sige, at der ikke er de store svampeangreb i øjeblikket, men hold øje med skoldplet selvfølgelig og rust. Nå, hvad er det så med den der knoldbærsvampsprøjtning i vinterrapsen, som jo helst skal ske, når halvdelen af blomsterne i hovedskuddet er sprunget ud? Og det er den jo her. Og der, og næsten her, og her, men godt nok ikke der, og heller ikke her, og masser af skud er helt forskellige. Så man må lægge sig en pragmatisk beslutning, ellers bliver man jo helt tosset af at skulle vurdere det. I sådan en mark som den her vil jeg antage, at vi skubber det lidt foran os, da det er jo altså ret tør værtype, i hvert fald her, hvor jeg lige filmer. Så en 6-7-8 dage fremme burde man kunne lægge en rigtig god behandling, som bringer produktet ned i bladhjørnerne. Og for at få det her ned, der skal man jo op i noget, der hedder 250-300 liter vand, hvis man vil have mest mulig effekt af den svampebehandling. Det ser ud til, at der er kun ganske få skulpesnude biller i år, så man burde faktisk i de fleste marker kunne spare den insektbehandling